Velkommen til Spørg om læsning, hvor jeg får besøg af fagpersoner, der besvarer spørgsmål om læsning, skrivning og sprog. Og velkommen til dig, Torhild Østerby. Tak skal du have. Du er adjunkt i VIA University College og har skrevet Ph.D. om små børns sprogudvikling. Og du er selvfølgelig inviteret herind i dag, fordi at jeg har fået et spørgsmål om de helt små og sprog. Det lyder sådan her. Jeg har en dejlig lille datter, som jeg taler og synger med. Det føles naturligt og er noget, jeg er blevet anbefalet at gøre af sundhedsplejersken. Men det føles også lidt underligt, fordi det er jo kun mig, der siger noget. Så jeg vil spørge, og nu kommer der to spørgsmål. Hvorfor anbefales vi at tale med vores helt små børn, og hvad får mit barn ud af det? Hvad har du lyst til at svare på først? Hvorfor bliver vi anbefalet, og hvad får barnet ud af, at vi står og siger? Vi bliver jo anbefalet det, fordi at børnene surløs fra omverdenen i forhold til det sprog, der er omkring dem. Mm-hmm. Det gør de for at kunne tilegne sig ordforrådet selvfølgelig, men også for at få sprogets struktur på plads. Og nu kan jeg høre, det er et lille barn, men faktisk allerede inde i maven i det sidste trimester, har barnet kunne lytte og kunne høre morens stemme forplante sig gennem kroppen. Og det sidste trimester, det er sidste fra, det trimester, er 6 måneder, 6 måneder til 9 måneder til fødsel. Ind i maven. Ja, lige præcis, ja. Ja. Vi kan se, at når børnene bliver født, så kan de faktisk genkende dansk sprogrytme, set i forhold til andre sprogrytmer fra andre sprog. Børnene kan også genkende morens stemme, og foretrækker morens stemme frem for alle andre kvindestemmer, og også frem for farens stemme, desværre. Er det, fordi de kunne høre mors stemme, ja, inde i maven dengang? Ja, lige præcis. Du sagde sprogrytmer. Hvordan lyder en dansk sprogrytme? Ja, den har sådan en vis prosodi. Vi kan tage norsk som et rigtig godt eksempel. Ja. Hvis du skal stille spørgsmål på norsk, så siger du, har du lyst på kaffe? Skal vi gå ud i kveld? Ja. Og alting slutter på sådan en lille pind, der går op til sidst i forhold til melodien og indikerer et spørgsmål. Dansk har også sin helt egen sprogrytme, om end en lidt anden. Og den kan man høre. Den kan barnet høre. Altså, det er ikke som at lytte, som vi kan. Der er en masse fostervand og larm fra morens tarmsystem osv. osv. Men barnet kan faktisk få rigtig meget med fra moren og fra omgivelserne allerede inde i maven. Jeg kan huske, vi hængte et puslebord op, da min kone var gravid, og på et tidspunkt der klapper den her del ned af puslebordet og laver et ordentligt brag, og så hopper barnet ind i morens mave. Ja. Og det svarer faktisk til de tidlige eksperimenter, hvor man brugte et botthorn på en meters afstand, og så prøvede man at mærke på maven, om barnet reagerede. Ja. Det var sådan, man fandt ud af, hov, barnet kan faktisk høre ind i maven allerede. Ja. Ja. Men du siger, at de kan høre, og når de kommer ud, så handler det om, at de kan genkende mors stemme. Ja. Top gearet til kommunikation. Ja. På andre punkter, eller hvad? Det må man sige. Barnet er en Ferrari i forhold til at tilegne sig sproget. Fra start af kan barnet imitere meget hurtigt ansigtsudtryk. Barnet har også sådan psykolinguistisk en evne til at kigge efter en ansigtsform, altså 2-1-1. Den form leder barnet automatisk efter, selvom barnet kun kan se meget kort frem for sig i starten. Mm-hmm. Der kommer noget vigtigt fra den der form, som er ansigtet fra moren eller faren selvfølgelig. Og efter ganske kort tid oplever vi også, at børnene kan lave turtaling, altså den her skiften til at sige noget, hvor mor siger noget, og barnet siger noget. Så hvis barnet siger gy, så siger mor gy, og så siger barnet gy, og så siger mor gy. Det har vi ikke lært vores børn, at vi sådan skal skiftes til at snakke. Men det er jo et helt basalt element i vores kommunikation, den her turtaling. Det kan de bare fra fødslen af. Ja. Er der andre ting, de har med sig? Selvfølgelig. Selvfølgelig, det er rigtig meget. Nej, de har rigtig meget med sig. De har først og fremmest den her utrolige evne til at uddrage mønstre i det, de hører. Man kan spille nogle lydsekvenser for børnene, og så vil de meget hurtigt ud fra de her lydsekvenser kunne finde ud af, hvor der er mulige ord gemt i det. Og det har de behov for, og specielt på dansk, som er et ret utydeligt sprog, sådan udtalemæssigt. Nordmændene siger altid, at vi har en kartoffel i munden. Men hvis nu tager et ord som en fisk, der har fundet røg, som røget øret. Det hedder røget øret. Det er jo en lang vokal, røget øret. Ja. Der er ingen stop eller noget. Hvordan skal barnet vide, om det er et eller to ord? Så barnet har behov for at kunne identificere de enkelte klodser i det lydsignal, der kommer ind. Og det er de gearet til helt fra start af. Så det er faktisk den, når man så står som den her mor ved puslebordet og tænker, okay, nu står jeg og siger gy igen, og jeg føler mig lidt underlig til mode, for der
der kommer jo ligesom ikke noget. Nej. Der er ikke så meget turtagning, kan man sige, lige i starten. Men så er det faktisk med til at lægge de her byggesten til en senere barnets scene. Altså, der er jo heller ikke sprog endnu, kan jeg høre. Det er sproglyde. Det er noget med, det er nogle basale retningslinjer for kommunikation. Men det er de byggesten, der så bliver bygget videre på, når barnet begynder at tale. Så når barnet nærmer sig et års tid, så begynder den her kanoniske babbel at komme, hvor de siger ba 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 ga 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 ga. Og hvis de er heldige, så siger de måske mamma eller noget, og så slår mor flik flak, fordi hun har hørt barnet siger mamma, og far bliver sur eller et eller andet. Ikke? Men vi får den her rytmik, de her gentagende stavelser, som er meget tæt på det første ord, og de dukker også op omkring det der første års penge, efter den her udvikling, som også rent fysisk har medført, at strubehovedet har sænket sig, så barnet bedre kan mestre det her rum. Det er jo en vanvittig opgave at skulle sige en sproglyd. Du skal have din strube til at fungere rigtigt, og din mundhule, og du skal justere læber og tunge og alting for at sige den helt rigtigt. Mm. Så det i sig selv kræver en masse øvelse, og det er jo det, du hører, og det er det, du hjælper barnet med, når du snakker til barnet. Ja, for jeg tænker, det en mor snakker med sit barn om, det er jo ikke, nu skal vi huske at ned i Kvickly, fordi der er tilbud på mælk, eller huspriserne er sørme og stedet, lille skat. Det er jo ikke den måde, det sker, når man snakker med sit barn. Det er jo sådan nogle pluderlyde, og er der en speciel, altså, hvorfor er det sådan nogle lyde, der kommer frem, når man taler med sit barn? Ja, tit så instinktivt, så gentager vi. Og det er uanset, om du er den mest splicede fyr eller den store rocker, så taler man på en speciel måde til børn. Man kalder det motherese eller child direct speech, hvor vi altså efterligner barnet og siger, nej, hvor er du sød, lille Yrsa, digi, digi, dig. Hvis man så laver nogle akustiske analyser af den her tale til barnet i forhold til sådan, som vi taler til hinanden, så kan man se, hvordan vi strækker mundhulen ud og laver i'et så i som muligt, så langt frem vi kan, og u tilbage, og så tydeligt som muligt for at hjælpe barnet til at få de her sproglyde på plads. Så ubevidst er vi designet til at give barnet det maksimale, det bedste sproglige feedback på de lyde, som barnet giver. Ja, det er helt fantastisk. Men jeg tænker også, der kommer så meget fokus på sprog og i sprog i forhold til små børn, og der er noget, der hedder sprogpakken, hvor pædagoger bliver efteruddannet til at sætte fokus på sprog i dagtilbud. Må man slet ikke være stille sammen med sit barn? Selvfølgelig må man det. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan holde ud, hvis der er larm og støj og tale hele dagen lang. Hvad skal man sige? Nogle børn er mere kommunikerende end andre. Nogle familier er mere kommunikerende end andre. I nogle hjem er der tale og larm og støj hele tiden, eller skal vi sige kommunikation hele tiden, for at holde larmen ude. I andre hjem er der mere stille, og måske bliver der kun sagt noget, når det er nødvendigt. Og det er jo en forskel fra familie til familie, og barnet bliver jo socialiseret ind i den form for sprog, der er. Men forskning viser vel også, at hvis der er et sprogligt rigt miljø omkring barnet, så er det bedre hjulpet i forhold til at begå sig i børnehave og videre frem. Lige præcis. Ja. Altså børn, som genetisk set har potentiale, hvad skal vi kalde det, risiko for at få sproglige problemer, kan faktisk undgå dem ved at komme i et rigt sprogligt miljø. Mm. Og man kan også få sproglige problemer ved at komme i et fattigt sprogligt miljø, selvom man slet ikke har noget arveligt anlæg for det. Så det afhænger selvfølgelig rigtig meget af, hvilken vuggestue, dagpleje eller børnehave du kommer i, om der er noget sprog, du kan hælde i rygsækken, om din mor og far har lyst til at snakke med dig og giver dig noget, du kan bygge på, når du selv skal til at begynde at kommunikere og sige dine ting, som du synes om verden. Ja. Tak skal du have. Tak for svaret. Selv tak. Og tak for, at I så med. I kan se spørgsmål og svar igen her på DK4. I kan se det på YouTube, og I kan se det på videnomlæsning.dk.